Yes, velkommen. Jeg er hjemme igen. Hjemme i min dejlige varme lejlighed. Der er ikke varme lun. Men vi kan hurtigt gøre den varme. Lad os tænde. Lad os få noget tøj af her. Yes. Men det var godt nok. Jeg kom ud og gå alligevel. Men jeg var oppe i nat. Ved en halv femtiden, der var jeg altså godt stiv i mine ben. Så jeg har ikke været vant til det. Det er fint nok, det er jo det, jeg skal jo. Jeg skal ud og gå så meget som muligt. Så hvis jeg synes, det er sjovt at være rundt og filme med det der videokamera, så er det godt nok. Så skal jeg jo gøre det, hvis jeg synes, det er sjovt at være rundt i time. Hver dag at filme. Og hvis jeg ikke går ned mod byen, jeg går ned mod Furesøen, går ned mod Virum. Jeg har bare været rundt og filmet af en ulykke, kan jeg spille godt. Så hvis jeg ikke har gået rundt og filmet af det her i juli, så det video her har jo så ikke eksisteret. Så har der bare været en masse video her hjemmefra. Der er gået nogle gange er der gået flere uger inden jeg kom ud. Men det skal jeg så ikke gøre nu, selvom smitten går nok nu, selvom den der positive procent bliver 15-20% eller mere, så må jeg stadig sørge for at komme ud, og så skal jeg bare ikke kunne noget at handle selvfølgelig. Jeg må sørge for, at jeg kommer ud og går. Så skal ikke sidde og mure mig ind flere måneder. I hvert fald ikke til foråret. Ej, hvis det bliver sådan, at smitten fuldkommen stikker af nu, positiv procent på 30-40%. Folk på hospitalerne bliver overfyldte med syge mennesker, og folk nærmest ligger og falder over på gaden, så skal jeg altså ikke lige udgå. Ikke før til forår. Nej, jeg skal ikke have sokkerne i hvert fald. Det er koldt. Jeg skal have en tør t-shirt på og bukser på. Jeg skal have plastikbukser ind. Dem er jeg rigtig glad for. Det er jeg så glad for, at man må købe dem. Det er sådan nogle, vindtæt og vandtæt bukser, jeg ved ikke hvad de hedder, sådan nogle. Dem skal jeg have nogle flere af de her. Fordi de virker og varmer, fordi vinden blæser ikke igennem dem, som bomuldsbukser. Men det er jo ikke nogen, der går over de 10 grader frost, men det er nogen, der går ned til frysepunktet og let frost. Par timer, men det er ikke sådan, man går rundt på 12 timer i frost. Så skal man have nogle lange bomuldsunderbukser ind under. Så det skal også købes nogle lange bomulds i 2X large. Og så de her udover, så kan man altså godt klare sig en hel dag, tror jeg. Ned til frysepunktet, men det er selvfølgelig ikke 10 grader frost. Så skal man have sådan noget skidt termotøj på. Yes, jeg vil lige skifte min t-shirt. Så lige tænde varmluftblæseren en halv times tid. Så den der kilowattpris, den er så nærmest, og den er mere end fordoblet. Kostede det over 2 kroner. Det koster over 5 kroner nu. 1000 kilowatt, og den bruger 1360 timer, så den bruger nok 8 kroner i timen.
skal lige have ret håret og pusse næs. Med at komme i badegård. Og varm aftensmad, der er også medisterpølse. Der er medisterpølse til i aften. Skal bare vaske lidt op og kogt ris. Er der sådan 200 grams medister her. Lad os sætte tasken på plads. Min sko skal på plads, og bukserne er på plads. Jeg kunne læse en tegneserie op, som King Kong her. Jeg tror ikke, jeg gider i dag. Jeg skal lige have pusset næs nu. Nå, nu glemte jeg det igen. Jeg skulle have lavet min engelske vlog-video, skulle optage det. Det kunne jeg have gjort nede ved kirken. Det kunne jeg lige have optaget 10 minutter. Det glemte jeg igen. Men så kan jeg lave en engelske video, mens jeg lige vasker op. Inden jeg vasker op. Jeg kan vaske op og sætte ris over, kan gøre det på engelsk. Jeg tror, jeg spiser tidligt i dag ved 3-4 tiden for at overstå. Så jeg kan komme i seng igen. Klokken 3:30 nu. Nej, 11:30. Så jeg er spændt på det der smittetal, eller positiv procent, er jo stadig sygt meget. Fra 5%, 5,1%. Steg det til 7%, 7,4%, og så er det stadig i går mandag til 12,4%. Så er jeg lidt spændt på, hvad smittetallet er i dag. Så jeg skal også lave en video med det. Jeg skal lige ud med de sko, så jeg ikke snubler over. Det er sådan set det hele. Jeg skal lige hænge den der flistrøje til tørre lige lidt, en halv time. Fordi jeg er våd på ryggen, så den skal også lige tørre en time tid. Nu har vi sådan en ekstra flistrøje. Skal finde den frem også, fordi det er inden min mor også skal vaske den der. Skrue mit ego op for en halv time eller 25 minutter. Jeg sætter egoet sådan, og har han kørt en halv time. Jeg laver en playlist til det her. De her gode ture videoer laver en playlist. Min gode tur. Det er lidt tirsdag 28. december. Sne, gråt og overskyet. Den skal jeg altså have 6-7 mapper af. Jeg tror der var 4 dele ude for i hvert fald.
Lad os bare lave zoom-upper, for det kan slet en af dem. Der er nok kun en del, når jeg går over, så en del, når jeg kommer hjem, og så fire dele udefra. Lad os bare lave 6 mapper. 6 gange 18 er jo mange minutter. Det er jo, jeg kan ikke regne ud. Det er 8 sagt 32. Det er 72 minutter. Så vil jeg lave den der engelske video, når jeg vasker op. Vasker op og sætter ris over. Sådan her. Lad os komme i gang med upload. Yes, kig godt igennem dagen også og ugen.